Ja, ja, velkommen. Jeg er tilbage igen. Det er Puentes. Filler altid med at starte med. Lige ude i løb. 13. To sekunder. Okay, godt. Open land. Vi ser, der er der. Okay, det var underligt. Right. Tilbage med Minecraft Let's Play her. Giv mig nyt skin igen. Det keder mig. Det er nyt skin hele tiden. Vi kan ikke gøre noget her, fordi der ligger nogle monster der er noget. Der er ikke noget. Ikke noget træ. Fordi så jeg kan godt lide, man kan kalde det. Bam. Worm. Abs. Sådan. Hvad er det? Åh, det er smart som en kick. Det er smart. Jeg kan se nogle creepers. Creeper, okay der. Jeg skal den vej ud. Ja, det er farligt. Jeg skal bare lige have noget træ med. Bam. Oh. Så jeg er da ikke noget spændende med en uld og smider noget bone i kisten. Kan jeg ikke huske det? Jeg kan ikke huske. Så gør jeg det. Skal vi finde en mine? Nej, der var en creeper. Og nej. Så vil jeg gerne lige reklamere lidt for mig selv faktisk, men hvis jeg får 300 subscribers, så laver jeg en giveaway. Det gør jeg stadig, jeg har lavet de sidste videoer. Battlefield 3, som jeg håber I kan lide. Og jeg tror for dem der har Battlefield, nej, jeg tror ikke, ej, jeg ved det ikke. Kom, der kommer en anden præmie til den, der har valgt. Det er ikke helt, jeg skal lige tænke over. Indtil da, hvis, når jeg får 300 subscribers, der er ikke langt til, så laver jeg giveaway. Så husk at fortælle jeres venner, om det er 10 eller eller ved at jeg kan også bare sige eller hende. Der er jern. Men jeg kan bare ikke finde kul i min her episode. Eller, kunne jeg så ikke sidste episode, vel? Så det er jo fantastisk. Jo, det er jo det simpelthen skide. Jo. Sku fanden af helvede, der var kul. Ops, og snapser, så jeg siger dig. Åh, oh, yeah. En episode prøver jeg nok at sætte noget baggrundsmusik på. Hvis I synes det skal væk, så må jeg gerne skrive det. Eller hvis I synes det er en god idé, så må jeg også gerne skrive det. Jeg vil gerne have feedback på det. Så. Hvis det er en god idé, skal det så være det samme hver gang? Eller hvad? Hvordan er det? Jeg vil gerne have feedback på det før. Hvad er tilfælde? Ej, hvor er det bare fantastisk vejr i dag. Stå op til mega meget solskin.
fucking fedt. Det var sat med fedt, det var det. Det var fandme nemlig fedt. Det var ikke den, lad nu være. Nej, var der varmt, nej. Lag? Nej, hvad sker der? Okay, jeg har ingen idé om, hvorfor vi begynder at lagge. Det kom ned på 20 FPS. Lige nu står den 150. Så det var vildt underligt. Jeg havde ikke lige regnet med. Wow, jeg fik regnet meget der. Ej, det gjorde faktisk ikke. Det var sejt. Åh nej, jeg kan ikke se noget. Giv mig nogle fakler, siger jeg til dig. Giv mig nogle fakler. Giv mig en fucking fakling. Op til snapsen. Wow. Nej. Ja, se. Nej, jeg skal op. Jeg kan ikke finde op igen. Åh, oh, ja. Yeah. Oh, yeah. What the hell? Som hun kommer sådan løbende ind. Bare banker min dør op, og så begynder at med, sådan, jeg bider mig lidt i armen. Jeg æder mig under, så må hun sige, hey, jeg er lige med, eller... Oh, hvad gør den? Jeg skal ud og gå med den. Shit. Lol, sagde jeg lige en dør ind i mig selv. That's nice. Sådan. Så kører det her. Dem. Oh, vi skal også lade... Wow, min hund gør. Både spillet og... Ja, det er ikke min hund spillet, men... Ja, right. Min hund gør, så står jeg og gør af mig. Eller, jeg står ud i gang, jeg gør. Men det er jo god. Det var et tidspunkt. Det kunne godt have været lidt bedre tidspunkt. Lidt mere passende tidspunkt. Hvad siger man? Hvor er det tidspunkt? Det siger man. Tvind og vand. Det går hele tiden. Hvad fanden er det? Kom vand. Men jeg skal hele vejen op igen. Og så skal jeg hele vejen ned igen. Og så skal jeg hele vejen op igen. Ej. Jeg bliver sgu nok nødt til det. Ikke sandt. Ikke sandt. jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre det. Så jeg ikke så langt væk fra vandet. Ikke bare herhen. Lige herhen. Jo. Der er sådan en derhen. Wow, men hun går mok nu. Det er lidt tænende. Jeg følte bare sådan, oh my god, oh my god. Let's play. Gå blive nu færdig. Jeg skal ud og gå med hun. Lad os lidt tænende. Sådan. Skal jeg op for have... Åh. Sådan der. Here we go. Mistletoe. Nej, stop. Go.
Sådan. I won't give up on us. Nej, stop. Right now we're making a farm, making a farm. I have made a farm, farm, farm. Don't let me go and look at that. Oh. Hvad fanden? Lavede det sidste afsnit? Det kan jeg ikke huske. Fuck, hvor scary jeg ikke huske det. Okay. Er der ikke noget sjovt? Sjovt! Gly! Gly! Rune-form. Auji! Giv mig dit uld! Giv mig dit uld! Også dit uld. Ikke det grå, det er bare grimt. Ja. Æg. Pig ikke. Ikke. Kylling overalt. Nu er de døde. Nej. Nej. Hvad sker der der? Starter en uld om på mit hus. Det her æder mig med underligt. Og en gris det. Nej. Ja, hvad? Lad de tarsen alle sammen, eller hvad sker der her? For helvede! Nå, det... Ja, det... Jo, det er I bor derinde. Det er sådan nogle tarsen dyr. Det er dyr, som gerne vil være aber. Arrrr. Skal vi ikke have noget mere træ? Jo, skal vi. Det skal vi lige spørge om, fordi hvis jeg ikke spørger om det, så er det ikke i orden. Random type alligevel. Så alligevel. Sidder I alt det der med at danse, ikke? Ikke lige mig. Så lige det her. Så tror jeg bare, vi stopper. Fordi min hund er ved at blive rimelig utålmodig. Ikke. Ikke. Jump, jump, jump. Ja, vi smutter nu. Ses i næste afsnit. Eller i de andre videoer. Eller. Ja, siger vi på et stort.